Her om foråret er det rigtig smart, hvis man får fjernet de her gamle blade på påskeklokkerne. Faktisk så kan man gøre det allerede fra omkring nytår af. Men jeg har lavet dem her stå, fordi de står sådan, så jeg lige kan se dem på mit køkkenvindue. Så de har stået været pænt grønne her i løbet af vinteren. De er jo stadig så grønne. Men som I kan se, så har de nogle forskellige skjolder, og det er en svampesygdom, der hedder bladpletsyge. Og det er rigtig godt at få fjernet de her gamle blade nu, inden de nye de begynder at komme op. En anden fordel ved at gøre det lige nu, er, at så kan vi bedre se de her påskeklokker, som gemmer sig her. Jeg vil lige fjerne nogle af de gamle blade også. Og så er det simpelthen bare klippe alle de gamle blade helt nede. Ej, så kan vi også se, at der kommer lidt små anemoner frem her. En klikmatister på afvej, ja. Så fik jeg meget bedre udsyn til mine påskeklokker. I det her bed, som stort set altid er i skygge, der har jeg sat en hel masse af mine frøplanter til påskeklokkerne, og de er jo også lidt svære at få øje på her. Og derudover så er der vintergækker, som også giver lidt blomstring her om foråret, og så kommer der nogle lærkesporer op, som med hvide blomster, de kommer til at lyse lidt op mellem påskeklokkernes blade. Og de gamle blade klipper jeg jo så af nu, og så kommer der nye blade, som så vil stå og være grønne hele sommeren. Og i det her bed står der altså påskeklokker, som er fra det helt fine hvide, og så helt over i noget nærmest helt sort. Der er flest af de sorte herovre. Og det er som sagt vores egne frøplanter. Nu kan man jo meget bedre se dem. Hvis det havde skulle være helt ideelt, så burde jeg jo nok have nøjes med at sætte lyse påskeklokker i det her bed, når nu der er så meget skygge. Men jeg synes, det var lidt sjovt at lave noget med en stor kontrast mellem det sorte og så de hvide vintergækker, som jo efterhånden vil brede sig lidt de næste. De gamle blade fra påskeklokkerne må bestemt ikke komme i komposten. Du skal sørge for at brænde dem af, eller køre dem afsted på genbrugsstationen, for ellers så bevarer du smitten med bladpletsyge, som jo er en svampesygdom, i din have. Det gælder om at have så lidt af den som muligt, men den er næsten ikke til at undgå.